Det var V07. Ham der fra Aser, han kom på en der egen hjælperstund til havs. Der skulle jo ikke være panik på det, så I kører videre efter på det. Ja, tak for det. Du kommer fint ud nok den grønne tønde nu. Ja, jeg har selv den grønne nu. Godt. Godt, er du klar, Jens? Så er Johnny med mig hoppe i nu. Så får han lige til at lægge stille et øjeblik. Ja. Johnny fra Christian, han er fast, men jeg går lige hen og snakker med ham. Se om jeg kommer ombord. Hello, sir. Any people hurt? No. Fine. Are you having any leaks? Are you taking water in? Are you leak? Have you taken water inside? No. Okay. Han tager ikke vand ind, Johnny. Han tager ikke vand ind. Sådan lige umiddelbart. Can you put down the ladder for me? Yeah. So I can come on board? It's pretty wet down here. Umiddelbart tager han ikke vand ind. Jeg begynder at kravle op på ham nu. To sekunder, Jens. Vi er ikke klar endnu. Vi er ikke klar endnu, Jens. Can you please sit in this side? You have to sit in this side, both. I må godt begynde at rykke, Jens. Begynde at rykke. You can also come over here. Okay. So we're sure that
Han glider lige så fint fri. It's okay? You okay? No, I'm just looking for water. I see you have some waters down. It's coming from... Okay, it's coming from the top. Yeah. Great. Just sit down. Sit down on the seat, please. Can you please sit down so I don't get and watch out for the boom. Johnny fra Christian, kan du høre mig? Jeg tror godt, vi vil have ham her i en havn så hurtigst muligt, fordi roer har fået rigtig mange tæsk. Og bunden har også, det lyder som om kølen den er blevet slået halv løs. Hvis der overhovedet er nogen som helst chance for os, så synes jeg. Ja, får jeg et drivanker herover også, når vi lige vender rundt. How much broth do you have? How deep? 175. Okay. We'll try to take you in there, but it's just. But we have to. Der er kun de puller, der jeg har sat fast i. Jo, det er alupuller, der er skruet fast i sådan et plastikdæk. Og han stikker 1,75. Ja, du hørte meldingen fra Bio om dybden forleden dag. Ja, men jeg har lige snakket med manden, og han vil også gerne i havnen. Det begynder at trådte op nu, og så får du et drivvand over, og så trækker vi ham ind. Ja, tak. Han har fået rigtig mange tæsk nedenunder. Så vil jeg spørge styrbord eller bagbord? Styrbord eller bagbord? Can I have that down there, please?